Jeg hedder Alma Frejsleben, og jeg blev bachelor fra IT-universitetet i sommer, og er startet med at arbejde hos Siteimproof som softwareudvikler. Jeg synes, det spændende ved softwareudvikling, det er, at man får lov at være kreativ, og at man er opfinder, og at man hele tiden skal tilegne sig viden. Jeg kombinerer det matematiske og logiske med kreativiteten, og det synes jeg er virkelig spændende. Og så er det også spændende i en verden, der er så defineret af teknologi og IT, og rent faktisk få en finger med i spillet. Jeg valgte at søge jobbet hos Siteimproof, fordi at min kæreste, som også læser på IT-universitetet, han havde været herude og lave et projekt i forbindelse med et kursus, og så undersøgte jeg det lidt mere og fandt ud af, at det var nogle ret dygtige og kloge mennesker, der sad herinde. Og jeg ville godt have sådan et år, hvor jeg kunne være en eller anden form for videnssvamp. Bare suge alt til mig fra nogle kloge mennesker. Vi kigger på vores kunders hjemmesider, og så kan vi præsentere deres indhold på deres hjemmesider for dem, så de kan forbedre deres hjemmesider. Og det er tit, at der er nogle andre, der har løst noget lignende. Og på den måde skal man være detektiv, finde den bedste løsning og også forholde sig kritisk til det, der eksisterer i forvejen. Så det er ligesom detektivdelen. Og så næsten altid, så afviger det, man skal løse en lille smule. Så på den måde skal man være opfinder, og man skal finde på den bedste løsning til præcis det problem, man selv sidder og løser. Jeg synes, det er et svært spørgsmål at vide, hvad jeg skal i fremtiden. Men nogle af de ting, som jeg har været interesseret i længe, er mennesker og feminisme og klimaet, og det er i høj grad noget, jeg håber at kunne arbejde med i fremtiden. Så jeg synes, det er så fedt et studie og så fed jobpalette på den anden side. Softwareudvikling er jo et fedt fag, fordi at man kan kombinere hvilken som helst interesse med software. Jeg har i hvert fald ikke kommet på noget, hvor jeg ikke kan på en eller anden måde vikle det rundt om den hobby. Jeg synes i hvert fald, det er så stort et privilegie at have uddannet mig til softwareudvikler.